børnestjerner her i Utrecht. Så nogle gamle Beatles nummer på hjælpen. Jeg tror, at noget bliver repareret, tror du? Flotte dom. Her i center of the city. Så er der kanalerne her, og folk sejler løs. Og de prøver at ligne scenen eller sådan noget. Det er lyserød is, der smelter på tungen, de har. Der er nogle damer, der er ude og kan jakke der. Det er gået til den. Og mere kanal. Den er flot. Den er virkelig flot. Der er en smart lille gang der i midten, man kan komme igennem. Domkirken var praktisk. Så hvilket kamera skulle i støve? Det bliver lidt besværligt at skifte fra film til picture. Noget med, du havde bestilt bord til at skrive noget. Maria Blase. Det er den japanske lækker. Jeg tror, det er derovre måske. Jeg kan pludselig huske noget fra Utrecht, efter at være stået helt længe. Det lykkedes at genfinde den her japanske restaurant. Så kommer der en mand, der laver mad til os lige der, tror jeg. Det er spændende, ligesom. Ja, vi prøver at se sådan en menu. Miso salad og mugu stik og jeg ved ikke hvad. Mango cream. Så bliver jeg rigtig gået til den derovre. Jeg bliver da også forberedt noget her, hvad med det her. Det er lagt klar, så kommer han lige om lidt og går til den. Jeg tror, det er lakseskin, der bliver ristet af. Hvad skal det så bruges til bagefter? Ja, bare til garnityr. Til garnityr. Det er sådan lidt sprød og lækker, ligesom når vi skal have bacon. Simpelthen. Det er laksebacon. Så blev det vores tur. Tak skal du have for tæppen. Hapse, hapse. Vi lige lidt op. Er det okra? Dem der med hullerne. Ja, det er godt. Det er ikke, hvis de er spart. Den er færdig med de der pandeheder. Så kan du også have på banen. Så det er lige en lille sprøjte ting. Jo. Så kommer der med mig, vi skal spise. Der er det sprøde skære. Der er det hans tur.
I don't know what, I'm sure. Another Friday. Der er mange andre gode ting. Det er rigtigt. Jeg bliver rigtig pulsende om det. Jeg synes, det er så sympatisk. Det handler en tendens om sådan en måde. Nej. Så skal kødet have en tur. Det er flot, eller? Nej. Åh, prøv at køre det. Det er lidt, det ligner det, at vi bruger 5 skiver til shabby-shabby. Og her står så rysen og vildt. Det spektakulære show. Jaha. Det var flot. Jeg tænker, jeg får udsugningen igen. Nej, det var fint. Det er en god taste, da. Okay. Hvad er der med? Stærk. Og vi har fået sådan en fin ske her til risen. Det er altså meget svært af dem. Vi har indset, at de er amatører uden pindekunst. Thank you. That sounds good. Oh.